Goddag, det er Mads Harby Jensen fra Jensen Grill. Jeg skal vise jer, hvordan man laver en agurkesalat. Vi starter med at lave marinaden. Der er en tredjedel sukker. Der har vi en tredjedel. Ja, vi starter med det varme vand her, fordi det, så bliver sukkeret opløst. En tredjedel varm vand. Og jeg ved ikke, om vi lige kan røre lidt rundt her. Der er en tredjedel eddike. Og så putter jeg lige en lille smule salt i her, om han er. Så er der agurken. Jo tyndere man kan skære den, jo bedre er, jo hurtigere går det. Nu har jeg et stykke papir her, vi lægger den ud på. Og så skal vi nemlig salte dem lidt. Nu er vores agurker ligget her, de er blevet lidt slatte. Man kunne godt lade dem ligge lidt længere, men vi siger, det er godt nok. Jeg starter lige med at tage låget her. Så skal vi have væsken fra. Så nu man ikke skal bruge det med det samme, så kan man putte lidt atomon ned i, så kan det jo holde sig. Sådan. Så er der syltede agurker. Dejlig sur til meget forskelligt vildt. Velkommen.